et syn på det her med det økumeniske, og vi er spændt på at høre, hvad du siger. Du er i Pinsekirken i Vejle og formand for Dansk for Frikirkenet. Er det sådan, der man skal sidde? Der er altid et forskelligt system i de forskellige teologiske traditioner. Ja, jeg er pinsepræst, og økumenisk engageret har været det i mange år, og er blandt andet med i bestyrelsen i Dansk Kirkers sammen med Torsten, som lige har kommet med det her oplæg. I frikirkerne, hvis jeg sådan skal tage det frikirkelige, det er sådan det, der er det, jeg har fået som overskrift. Og frikirker er jo selvfølgelig en sjov størrelse og gruppe under et, fordi det er jo så os, der ikke er med i folkekirken, og heller ikke er katolikker. Og så kan man sige, så er de ortodokse sådan lidt kommet til på det seneste, sådan i den offentlige bevidsthed. Men mange frikirker har jo haft sådan en form for enten distanceret eller direkte ambivalent forhold til de oldkirkelige bekendelser. Ikke forstået sådan, at vi ikke er tilsluttet dem, fordi de udtrykker jo en trinitarisk teologi, og er, hvad kan man sige, kristen, dogmatisk, teologisk kerne, sandhed. Men fordi at vi altid typisk har haft vores gang til forståelse af bibelsk teologi igennem direkte bibelstudier. Altså det er ligesom, hvad vores argument er ikke, at det står i Nikenum, men vores argument er, at det står i Matthæus et eller andet. Og det vil selvfølgelig være i modsætning til noget af det, som vi hørte tidligere, men det vil jo være den vej, som vi vil have ind i det typisk. Og så er der en anden ting ved Nikenum, og jo også den efterfølgende historie fra 325 til 381, og man kan sige, den bekendelse, vi bruger, er jo egentlig fra 381, som den der tilføjelse, der er lagt ind nogle steder omkring Helligånden, og også flere ting om Jesus og så videre der. Men der er den her, som du også sagde, Jeppe, den her sammenblanding mellem den kirkelige og den verdslige magt. Og den har vi jo et ret anstrengt forhold til, og det er også derfor, blandt andet jo mange af os er i frikirker. Fordi vi ønsker en armslængde, eller 2 armslængder til staten. Men så har jo i de seneste årtier, der er der også i det frikirkelige, og også i det pentekostale, som jeg så kommer fra, været en ny og genopdaget interesse for oldkirken, og for dens teologi, og også for dens spiritualitet. Og der er ingen tvivl om, at der er mange, der ligesom har opdaget, hold da op, der er rigtig meget rigt her, som vi kan gå ind i, og det har jo både været i praksiser, altså ved at gå ind i oldkirkelige praksiser omkring retræter, eller tidebønner, eller alt muligt, og nogle af de her græske teologer, som mange af os har fundet meget i, som i virkeligheden minder på nogen måde om noget af det, vi kender fra den pentekostale bevægelse. Og det er jo sådan en form for forbindelse, som mange af os i virkeligheden nok har været afskåret fra. Og der, når vi kommer tilbage til Nikenum, så er den jo der. Så er vi ligesom tilbage i det her fælles rum. Og det tror jeg, mange har fundet som en rigdom. Så hvis jeg skal sige noget om betydningen, og jeg ved godt, I har hørt meget allerede, så jeg skal nok prøve at lade være med at strø om mig med tunge citater. Så tænker jeg, at hvis jeg sådan går til selve indholdet af Nikenum, så er der den her forståelse af den betydningsfulde relation imellem faderen og sønnen, og så også Helligånden med tilføjelserne for 381. Og at vi der har at gøre med et mysterium. Og jeg synes, det står meget klart, at troen kan aldrig sættes på formel. Og selvom at der er formuleringer,
så er det ikke en formel, der ligesom indbefatter troens mysterium. Så i troens kerne, der er der det her uudgrundelige mysterium. Og det taler også imod en overvurdering, som også nogle gange har været i teologien. Også i den rationelle teologi, til at kunne formulere sig om Gud. Det er simpelthen nogle gange overvurderet, og der tror jeg, at vi føler os ret godt tilpas i mysteriet i virkeligheden. Og så det andet, jeg også tænker ud over mysteriet, når vi møder Gud, det er, at troen er relationel. Altså, som treenig Gud, så drages vi ikke ind i noget individualistisk, og det er jo i den grad en modsigelse af vores tid, som hele tiden er mig imod, og mine rettigheder, og hvad jeg synes, og så videre. Men Gud er altid fællesskab. Så når vi drages ind i noget med Gud, så drages vi altid ind i fællesskab. Og det at forstå det, det tror jeg er vigtigt som et korrektiv, men også som en læring ud af den trinitariske teologi, altså troen på den treenige Gud. Og derfor kunne jeg rigtig godt lide, at vi sang også bekendelsen før. Fordi det er netop ikke bare, hvad vi har her i hovedet. Det er simpelthen hele vores liv. Og det er vores relationer, og det er tilbedelse. Og på mange måder, når vi møder mysteriet, så kalder det jo ikke på en eller anden akademisk, selvom jeg også er akademisk uddannet, det kalder ikke først og fremmest på en akademisk undersøgelse. Det kalder mere på tilbedelse. Så når Moses møder Gud, så står Moses jo ikke og tænker, er det nu homoousios, eller hvad er det, vi har her? Nej, Gud siger, tag skoen af dine fødder, det sted, du står på, er hellig. Ikke også? Altså, der er et eller andet ved tilbedelsen, som jeg også synes, der kommer ud, når vi tager de her ord til os, og også med fællesskabet, at jeg tror, det er Iben Krogsdal, der siger, at når hun skriver en salme, så når hun bare selv synger den, så er det bare ligesom et lille bitte skur. Men hvis flere generationer synger den salme, så er det blevet til en katedral. Og man kan sige, det her, det er en kæmpe katedral. Den er blevet sagt og sunget i 1700 år. Og det at gå ind i det er ligesom at gå ind i den store kirkelige helhed, og det har noget meget smukt i sig. Og det taler jo ind til det andet, altså ud over det med mysteriet, så er det her vi, der tror. At jeg træder ind i de her 1700 års formuleringer af, hvem Gud er, og min relation til ham. Og det bygger ikke på mit kirkefællesskab, og mit initiativ, og hvad vi ligesom kan få stablet på benene i den lokale sammenhæng, vi er i. Det bygger simpelthen på Gud, og det han kalder mig ind i. Så det er ligesom, igen hvis jeg vender tilbage til Gud, der møder Moses, det er ikke Moses, der tænker, nu skal jeg finde Gud. Det er Gud, der åbenbarer sig, og så træder Moses ind i det, og bliver en del af det. Så jeg er født til enhed. Og hvis jeg er tro imod min kaldelse, så vedkender jeg mig den enhed, både med dem, som er ligesom mig, og dem, som er meget forskellige for mig. Og jeg kan ikke sige, som med Paulus, til hånden, kan jeg ikke sige som øje, at dig har jeg ikke brug for. Og på mange måder, så synes jeg, at års samvær og fællesskab og samarbejde på kryds og tværs af kirkelige traditioner, har lært mig, at på mange måder, så det, som er min traditions svagheder, vil ofte være en anden traditions styrker. Og hvis vi er i stand til at lytte til hinanden, så kan vi faktisk modtage den hjælp ofte, vi har brug for, fra hinanden. Så man kan måske spidsformulere det og sige, at vi har nok i virkeligheden medicin til hinandens sygdomme, hvis vi vil lade os betjene af hinanden, og ikke være os selv nok, uanset om vi bliver store eller vi er få. Men det minder mig også om den her Nikæa-historien, og den efterfølgende voldsomme historie med kristne, der forfølger kristne, med statsmagtens hjælp. Den minder mig også om, at den her enhed er skrøbelig. Og vi kan lade os forføre til at tro, at vi kan vinde med magt. Eller vi kan vinde ved at udsige de andre, som kættere ud fra et sekterisk grundlag.
Altså, det er jo en voldsom historie, at Hosius, som var vært formodentlig i 325, mødet senere døde af sine kvæstelser som følge af tortur under kirkemøder. Det er da en voldsom historie. Altså kristne, der forfølger kristne. Så vi skal passe på, det synes jeg også, det her kirkemøde lærer os. Vi skal passe på, ikke at lade os forme i statens billede, og lade os instrumentalisere politisk. Kirken skal være kirke, og staten skal være stat. Og vi er simpelthen nødt til at sørge for, at vi ikke tager statens redskaber til os, men vi er tro imod ham, som gav sit liv og tilgav, i stedet for tvang og ødelage. Så kirkens enhed er selvfølgelig ortodoksi, altså det er, at vi tror på en form for fællesmængde. Men kirkens enhed er også ortopati, hvis jeg nu skal bruge lidt teologisk lingo her, altså at vi har en fælles kærlighed til hinanden. Vi simpelthen møder hinanden med respekt, at vi møder hinanden med ydmyghed, at vi tager Paulus' ord til os, at vi kæmper for eller stræber efter at bevare åndens enhed i fredens bånd. At bevare. Den er givet, som også Torsten sagde, men vi skal bevare den. Og vi skal kæmpe for det. Og det er, skulle jeg hilse at sige, ikke altid let. Det er det heller ikke i de lokale sammenhæng, vi er i. Fordi vi er bare mennesker. Og også ortopraksi, altså at vi har en form for fælles praksis. Og på nogen måde, så har jeg fundet ud af, i den tid vi er i, at der starter enhed måske ikke i ortodoksien. Den starter måske nogle gange i ortopraksien, altså at vi mødes i mission. At vi mødes i den udfordring, tiden stiller os, i de spørgsmål, som møder os alle sammen. Hvordan møder vi dem? Hvordan møder vi dem, som ikke har nogen som helst opdragelse i noget kirkeligt, og som nu oplever Jesus på den ene og på den anden måde, og som søger ind til kirken? Hvordan møder vi et samfund, som forsøger at nogle gange at instrumentalisere kirken osv.? Og der har vi nogle gange brug for fælles praksis, og det er også nogle gange derigennem, vi faktisk også finder ind i den helhed og det fællesskab, som vi har som kirker. Ja, jeg tror, det er nok for mig.